Når man forbereder sig til en jobsamtale, har det flere formål. Dels vil man kunne klare sig bedre til samtalen, jo mere man ved om virksomheden, fordi det gør det muligt at relatere sine erfaringer, viden og kompetencer til virksomhedens behov. Men forberedelse er også en vigtig faktor, når det gælder om at dæmpe nervøsitet og føle sig tryg. Prøv lige at bruge et par minutter til at overveje følgende spørgsmål. Hvilke former for forberedelse gør du for at føle dig tryg og velforberedt i samtalesituationer? Sæt eventuelt videoen på pause. Af førnævnte grunde er generel research en vigtig forberedelse for at skabe tryghed. Men der er også mange andre typer forberedelse af mere praktisk karakter. For eksempel er det en god idé at finde ud af, hvem der deltager i samtalen. Dermed bliver du ikke overrasket over antallet. Hvis du kan slå folk op på LinkedIn og via deres billeder finde ud af, hvordan de ser ud, vil du hurtigere føle dig hjemme i deres selskab. Få styr på transporttiden og parkeringsmuligheder og tag afsted i så god tid, at du ankommer til tiden, selv om der kan opstå trafikale udfordringer. Hvis du ankommer i meget god tid, kan du overveje at vente i bilen med at gå ind til receptionen til 15-20 minutter før mødetidspunktet. Overvej allerede dagen før, hvilket tøj du vil tage på og lægge det frem. Hvis du tager en skjorte på eller andet tøj, der skal stryges, så gør det også aftenen før. Det samme gælder dine papirer og noter. Udskriv den aktuelle ansøgning og CV. Hvis du renskriver dine noter, kan det være med til at sende et signal om, at du er velforberedt. Ha' kopier af eksamensbeviser og anbefalinger med, samt en liste over referencer med kontaktoplysninger, du kan udlevere. Hvis du har en eventuel portfolio med ting, du kan vise dem konkret, kan det være en rigtig god effekt. Selv den taske eller mappe, du medbringer til at have dine papirer i, er med til at give arbejdsgiveren et indtryk af dig. Et sidste godt råd omkring forberedelse. Især hvis du er typen, der foretrækker at forberede dig rigtig meget. Husk at stoppe forberedelsen i tide, og gerne et halvt døgn før du skal til selve jobsamtalen. Så dit hoved er tømt og i stand til at opfatte situationen skarpt til samtalen. Få en god nats søvn, så er din hjerne frisk og udhvilet. Det er vigtigt også at kunne improvisere, hvis du får nogle uventede spørgsmål, eller tingene kommer i en anden rækkefølge, end du havde forventet. Den viden, du allerede har tilegnet dig under forberedelsen, skal nok komme til dig, når der er brug for den. For at kunne udføre sin research, skal man jo finde sine informationer et sted. Brug lige et par minutter til at lave et par noter omkring følgende spørgsmål. Hvor finder du oplysninger om virksomheden og jobbet? Sæt eventuelt videoen her på pause. Et af de oplagte steder at få oplysninger er selve jobannoncen. Selve jobbet er beskrevet, og ligeledes de krav eller forventninger, som virksomheden har til kandidaten. Ofte står der også en kort beskrivelse af virksomheden. Jobannoncen kan tit være et udtryk for, hvordan virksomheden ser sig selv eller gerne vil ses. Hvis der har stået en kontaktperson anført i jobannoncen, og man ringer til vedkommende, kan det også være en god kilde til at få nogle uddybende informationer om f.eks. vægtning af arbejdsopgaver, succeskriterier, baggrunden for, at stillingen er blevet slået op med videre. Mange gange oplysninger, der ikke fremgår tydeligt af selve jobannoncen. Denne slags oplysninger er nyttigt allerede, når man skriver selve ansøgningen, men man har også en fordel til samtalen, hvis ens konkurrenter ikke har gjort sig samme indsats med at tage kontakt. På virksomhedens hjemmeside kan man også finde en masse information. Igen vil virksomheden være fremstillet fra sin mest positive side og giver måske ikke et helt retvisende billede. Udover hjemmesiden har de fleste virksomheder en Facebook-profil eller benytter sig af andre sociale medier, der kan give dig aktuelle informationer. En simpel Google-søgning eller decideret søgning i en artikeldatabase kan give dig adgang til de oplysninger om virksomheden fra en anden eller mere kritisk vinkel end virksomhedens egen fremstilling af sig selv. LinkedIn er også en rigtig god informationskilde, både i forhold til virksomhedens LinkedIn-side og i forhold til at finde oplysninger om de personer, du skal til samtale hos. LinkedIn kan også give dig et præg, om du kender nogen inde i virksomheden, du kunne kontakte for at få nogle insider-informationer om personer eller virksomhed.
LinkedIn er blandt andet et godt værktøj til at håndtere sit netværk, og man kan selvfølgelig med fordel udnytte sit netværk, også selvom det ikke er via LinkedIn. Ens generelle netværksindsats kan også komme en til gode i en samtalesituation. Hvis virksomheden allerede kender dig fra et kaffemøde eller anden sammenhæng, vil du være foran på point i forhold til dine konkurrenter. Vær også opmærksom på arkivfunktionen på Jobindex. Jobindex er den største jobportal på det danske arbejdsmarked, og langt de fleste opslåede stillinger har været slået op på Jobindex. Går man til søgefeltet og trykker flere søgemuligheder, kan man indtaste firmanavn og under opslagsdato vælge den sidste kategori, arkiv. Dermed kommer alle de jobannoncer frem, som virksomheden har postet så langt tilbage, som man har defineret sin søgning. En analyse af det mønster af jobannoncer kan give nogle nyttige hypoteser om forskellige begivenheder i virksomheden. Har stillingen været slået op flere gange før? Er der perioder, hvor de har søgt mange i den pågældende afdeling? Har ordlyden af annoncer skiftet karakter? Og så videre.